fællesskabet. Okay, til højre, og så skal jeg springe over det, og her går vi omkring igen. Åh mand, denne hobby er ret svær. Men jeg tror, jeg begynder også langsomt at se enden. Det kommer tættere og tættere. I det mindste kan jeg se et enormt flag Gisela, derude. Gisela, vil du have endnu en kop te? Mere te? Nej tak. Denne gang vil jeg hellere have kakao med flødeskum og strøssel på toppen. Er det også okay? Åh mand, jeg elsker at lege med mine dukker. Okay, hvad var dansetrinene igen? Til venstre. Farvel, farvel, farvel. Og så over til højre. Tja, tja, tja. Ja, yeah. Jeg er en rigtig danser. Så, bordet er allerede dækket, og så gør jeg dette nu. Og det sidste til middag, mine verdensberømte spejlæg. Dette bliver igen et festmåltid. Altså virkelig, siden Halloween-festen er der stadig så meget glimmer på gulvet. Så hvorfor går det ikke væk? Jeg er allerede fylder hele dagen med at støvsuge. Hvad er der galt med støvsugeren? Det gør på en eller anden måde. Meget mærkelige lyde. Eller slet ingen. Ingen flere lyde. Nej. Så styrken, den er helt væk. Der sker virkelig ikke noget mere. Det ser ud som om støvsugeren er gået i stykker. Hvor ærgerligt. Jeg skal virkelig spørge Martin om dette med det samme. Om han kender til det, og måske kan reparere det. Fordi ni køber, altså nej, hvis. Så prøver vi først at reparere det pænt. Martin, støvsugeren fungerer ikke længere. Nå, Claudia, det er ikke det eneste problem. Ovnen er også slukket. Spejlæggene er slet ikke klar endnu. Okay, kun et skridt mere, og så er jeg endelig. Hej, vent et øjeblik. Hvorfor er den bærbare computer nu slukket? At trykke på tændknappen hjælper overhovedet ikke. Den reagerer slet ikke mere. Det kan simpelthen ikke passe. Hvad sker der? Hvad er der nu sket? Hvad betyder det? Nu er lyset også blevet slukket. Bliver jeg her lige pranket, eller hvad? Hvad sker der nu? Pludselig så mørkt her. Og mand, jeg kan ikke se noget mere. Det er virkelig uhyggeligt. Jeg er bange. For pokker, nu er lyset gået ud. Jeg tror, det var en strømafbrydelse. Godt, så det er nok grunden til, at støvsugeren ikke fungerer mere. Det er beroligende. Så behøver vi i det mindste ikke at købe en ny... Claudia, du har måske bekymringer. Hvorfor er strømmen egentlig gået ud? Det er jo ikke normalt, især det er nu allerede. Så tidligt mørkt udenfor. Jeg kan slet ikke se noget mere. Nej, hvad var det? Det kom fra Hannas værelse. Hvorfor gik lyset pludselig ud, mens jeg hoppede under dansen? Nu er jeg bare faldet ned. Hanna, er alt i orden med dig? Ja, det går allerede igen, far. Tak. Men jeg kan slet ikke se noget. Hvad er der galt? Så er det godt, hvis du ikke forelsker det på en eller anden måde. Har du skadet eller sådan noget? Ja, jeg ved heller ikke, så det må have været en strømafbrydelse, eller stadig er det. Hvad det nu er, ved jeg også ikke. Det bedste ville være, så hvis vi alle samler os i køkkenet og diskuterer situationen. Her, tag min hånd, så fører jeg dig til køkkenet. Okay, tak. Så vi har sikkert allerede fået det tilbage til køkkenet. Du skal helst ikke bare sidde på stolen, så sker der ikke mere. Ja, selvom det er ret skræmmende i mørket. Men her i vores køkken føler jeg mig meget mere sikker alene. At du er her, far! Mor, det er så mørkt her. Jeg er bange. Kom venligst, mor. Nej. Har du hørt det? Det er min lille søde Emma, og jeg skal straks finde en måde at tjekke på hende. Emmerlein, jeg kommer! Endelig, fordi det er også jeg tid. Jeg er helt nøgen her, og jeg er virkelig bange. Emma, det gør mig ondt, men nu er jeg her. Alt bliver godt. I vest bærer jeg dig bare. Så er du helt sikker, og vi samles alle sammen i køkkenet. Og så taler vi om det hele. Men folk, hvad er der egentlig sket her? Hvorfor er det så mørkt her, venligst? Så rolig, Emma. Det ser ud til, at vi har haft et strømafbrydelse, men det ordner sig nok snart. Martin, hvad laver du der? Jeg stiller støvsugeren tilbage her i hjørnet. Det er ellers ret farligt at snuble over. Vent, har vi ikke glemt et barn? Julian, hvor er Julian? Han er sandsynligvis stadig i sit værelse. Måske skulle jeg tjekke det. Det er virkelig mørkt her. Julian, er du her? Ja, far. Jeg er allerede i sengen. Julian. Og det er kun 17. Hvad laver du allerede i sengen? Nå, lyset er slukket. Jeg troede, du ville fortælle mig det. Giver en subtil hint om, at jeg langsomt skal sove.
Åh, nej, det var et strømafbrydelse. Du behøver ikke at gå i seng endnu, vi går nu i køkkenet. Ah, okay, alt er i orden. Så Vogelfamilien har samlet sig i køkkenet, og jeg har fundet denne lommelygte. Så, og hvis jeg lægger den her, så burde den give nok lys til os alle. Åh, hvor sejt, far. Du er virkelig den bedste. Nu kan jeg endelig se noget igen. Ja, far. Og det er endelig lyst igen. Wow. Og nu har jeg heller ikke meget frygt, og at I alle er der, så føler jeg mig allerede meget sikker. Hey, Emma, du var bange. For hvad da? Fordi det var mørkt, eller ja, hvad? Ja, Julian, du hørte rigtigt. Emma var bange. Jeg mener, hun er jo også stadig meget lille. Det er da også forståeligt. Men nu er vi alle sammen her i køkkenet. Og far Martin vil helt sikkert tage sig af alt straks. Og så vil der være lys igen, og alt bliver godt igen. Ja, helt præcist. Så jeg vil lige tjekke strømboksen igen for at se, om jeg kan finde noget der. Og nej, lad os ikke tænde lyset igen. Jeg har en meget bedre idé. Vi kan også lege gemme i mørket, nu hvor alle lysene er slukket. Det er meget bedre. Alle for hånden op, op, op. Julian, det er en rigtig sej idé. Det havde jeg ikke forventet af dig. Men jeg er så helt sikkert ikke. Jeg synes, det er totalt uhyggeligt. Altså jeg er totalt ud af det. Emma, så kom du med mig. Det ville være meget flot. Så kan vi gå sammen til naboerne og spørge, om alt er okay med dem. Fordi noget kan altid ske. Og ja, det er en meget god idé, Claudia. Det kunne I jo. Godt, jeg leder lige hurtigt efter en anden lommelygte, som I kan tage med. Okay, så er vi nok kun to til denne gemmeleje. Godt, så er alle opgaverne fordelt. Martin kigger på sikringskassen, og jeg går over til naboerne for at spørge, om alt virkelig er i orden. Og Hanna og Julian, I spiller jeres skjulespil, som altid er rigtigt. Hashtag gent. Du tæller først, nej, du. Julian. Nej, du. Oh yeah, cool. Bare et eventyr i nabolaget med mor. Super. Martin har også fundet lommelygten, så vi kan komme i gang nu, Emma. Lad os gøre det. Det er bedst, hvis du holder min hånd rigtig stramt, så intet kan ske for os begge. Nå, så hvis I vil lege gemmeleg i mørket nu, har I slet ikke brug for lommelygte. Jeg har brug for den alligevel for at tjekke sikringsskabet. Så god fornøjelse, og vi ses senere. Okay, lad os komme i gang. Jeg tæller først, og du kan allerede... Jeg bare gemmer dig og starter med at søge efter dig ved 15. Selvom, nej, ved 10. 10 skal være nok. Ja, hvad der end sker, så snart jeg forlader rummet, kan du alligevel ikke se mig. Ja, han har nok ret. For en gang skyld. Jeg kan jo ikke engang se mine egne hænder foran mine øjne. Det er så mørkt her allerede igen. Nå, jeg begynder at tælle en... Pappe! Så, Emma, vi er først og fremmest her hos fru K. Hva? Og så skal vi se, om alt er okay med hende. Vil du ringe? Nej, mor, du gør det, fordi jeg er stadig lidt bange. Okay, intet problem. Så gør jeg det. Underligt. Jeg hørte slet ikke nogen ringeklokke. Hvordan så, mor? Strømmen er også væk. Vent, jeg klarer det. Jeg banker bare meget hårdt på døren. Emma, ikke så vild. Fru Grupper får måske endda mere. Hey, hey. Og hvem er der? Hej, fru Grupper. Det er os Vogelfamilien. Vi ville bare se, om alt er i orden hos dig. Er alt okay? Ja. Åh, Ronda. Hvad skulle der være? Nå, fru Grupper, på grund af strømafbrydelsen, det er jo helt mørkt her overalt, og jeg kan se, du har allerede et lys i hånden. Ja, præcis, men så må hun have været rigtig godt forberedt. Hvordan? Strømafbrydelse. Så det har jeg slet ikke bemærket, for herhjemme hos mig, har jeg altid lyset slukket, du ved, for at spare strøm og sådan noget, ja, det bruger også så meget energi. Nå, hvordan som helst, i hvert fald, jeg lyser altid med lysene. Men nu da du er her, vil du måske komme ind til en kop te? Det er virkelig meget flot, fru Gruber, så vi er beroliget. Og mange tak for invitationen under alle omstændigheder. Men hvis alt er i orden hos dig, vil vi gerne bevæge os videre og tjekke hele resten af nabolaget. Vi kommer dog meget gerne en anden gang for at drikke te. Farvel! Farvel, fru Gruber! Ja, farvel! Farvel, fru Gruber! Vi ses! Men virkelig opvarmning, det som bare kiggede forbi mig, for at se, om alt var godt med mig. Så det synes jeg virkelig er helt fantastisk. Vidunderligt. 9, 10.
Jeg kommer, og jeg vil finde sådan noget fra dig, Julian. Gør dig klar til noget. Okay, så jeg tror ikke, han kan være i køkkenet eller på mit værelse, fordi han er jo løbet i denne retning. Så, jeg ser først i stuen, for jeg skal virkelig gå langsomt og omhyggeligt, fordi det er stadig meget, meget mørkt. Så nu er jeg her allerede i det sidste hjørne. Er stuen der på en eller anden måde? Det er næsten lidt skræmmende, fordi det er virkelig så mørkt. Jeg kan slet ikke se noget. Intet mere. Ah, Julian, er du her bag sofaen? Okay, nej, han er nok ikke der. Så skal jeg lede et andet sted. Okay, så nu meget langsomt og forsigtigt op ad trappen. Måske gemmer han sig på sit værelse. Eller der er også badeværelset ovenpå, samt mine forældres soveværelse. Åh, super, hun opdagede mig ikke her bag trappen. Så er det nu tid til trin 2 i min plan. Forstå mig nu bare i køkkenet. Det er der, hun begyndte. Der vil hun aldrig finde mig. Okay, nu er jeg her i Julians værelse. Altså, jeg ville have ved på, at han gemte sig her. Men, jeg kan heller ikke se noget her. Især ikke nogen Julian. Nå ja, godt. Det hjælper jo ikke noget, så jeg må nok kigge under sengen igen. Kig igen. For at være sikker. Men det er virkelig... fuldstændig uhyggeligt. Nej, jeg kan heller ikke se ham der. Nå, så går jeg videre ind i badeværelset. Måske er han der. Forhåbentlig. Åh, mand, det er så mørkt her. Men her i badeværelset, altså her, kan jeg heller ikke se nogen Julian. Men hvor har han gemt sig? Åh, mand, altså. Og han er heller ikke bag vaskemaskinen. Så det kan virkelig ikke være rigtigt. Hvad for et godt skjulested har han fundet? Så er der kun mors og fars soveværelse tilbage her ovenpå. Han må være der. Okay, lad os kigge i skabet først. Okay, nej, der er heller ikke nogen her. Åh, mand, her ved sengen, der er heller ingen. Det kan simpelthen ikke være sandt. Jeg har ikke lyst til mere. Jeg går tilbage til køkkenet. Er Julian bare forsvundet i den blå luft? Men jeg kan slet ikke lide at spille dette spil. Julian, jeg er træt af det. Du kan komme ud, hvor du vil. Du er... men Julian, det er slet ikke sjovt. Du har virkelig forskrækket mig. Hvordan kom du overhovedet til køkkenet? Hvad er det? Først var jeg i stuen, men da du gik forbi mig, snar jeg mig tilbage. Hold op. Det er virkelig uretfærdigt. Det er fuldstændig imod reglerne. Så har du tabt. Det står 1-0 til mig. Åh, mand, Hanna, vær nu ikke sådan en dårlig gerningsmand. Det var da morsomt. Nej, det var slet ikke sjovt. Og desuden har jeg slet ingen lyst til at fortsætte med at spille. Jeg har vundet. Åh, tak, familievål, for at I har passet på os. Nej, alt er fint med os også. Det er bestemt meget dejligt at høre. Ha' en god aften, Louis. Farvel. Ja, farvel, Louis. Tid til at gå hjem. Nå, det var så det sidste derude. Så vi kan nu gå hjem. De har det godt. Det er hoveddør. Det vigtigste er, ja, men endelig tilbage hjem. Jeg er også lidt kold, og jeg har lyst til kakao. Og jeg er også lidt træt, og jeg vil også spille. Nå, det er på en måde meget mærkeligt. Når alt her er så mørkt, så har vi dig på en eller anden måde alle på én gang. Mine kære, vi er hjemme igen. Hvor er I? Ah, der er I, ja. Ja. Vi har nu gjort det hyggeligt her i stuen uden strøm. I kassen kunne jeg heller ikke se noget. Så jeg ved ikke, hvorfor strømmen er gået. Jeg tror, vi bare må vente. Nå ja, så er det bare sådan. Alt er i orden i nabolaget. Ingen er blevet skadet. Og der var ingen andre ulykker. Alt er virkelig tippitoppi fantastisk. Flyt dig, far! Her kommer Emma! Så I to laver lidt plads her. Er der ikke længere plads til jeres mor her? Nå! Så vil jeg sige, vi har bare en vidunderlig hyggelig aften her i stuen. Det er også bare så hyggeligt lige nu. Fortæl nogle historier. Hvad siger du til det? Okay, jeg begynder. Så der var engang en... familie... pludselig og... gik lyset ud. Hej folk, det er mig, Emma Fugl. Og hvis I vil høre mere fra os, altså Fuglfamilien, så... Så kig på Spotify, eller på iTunes, eller Amazon Music, fordi du finder det der. Du er vores fantastiske efterspil, og tro mig, de er virkelig rigtig seje. Hun lytter til jer. Hav det sjovt!